Fjern mobilen. Fint. Sidste sær. Jeg gider ikke det der med. Hvorfor? Vi tager et eller andet, noget tekst og noget musik, bare et eller andet enkelt her til at starte med. Fint nok. Som du vil. Så. Hey there, sexy lady. Det var bedre. Nå, vi har om hvad piger gør, når vi er alene. Når lige. Hun er underlig. Hey! Dybt seriøst, jeg er ikke underlig, det er dig. Nej. Jo. Stop. Hello, what? Hej, hvorfor? Nej, hund. Altså, hendes hund. Nej. Let me hear you say, hey, Miss Call. Okay, nu spiller vi så Slender. Night Vision. Nej. Dag. Drenge kan godt, så kan vi jo. Ikke også? Ja. Jeg har noget brændt for den. Bag. Drenge kan spille det. Ja. Men jeg er ikke nogen dreng. Dårlig ud. De hængte i det træ. Nej, jeg går bare lige rundt om træet. Til ny. Fuck. Jeg er brændt. Jeg er meget brændt. Du styrer. Nej, jeg styrer ikke. Jo. Nej, et hus. Du styrer. Okay. Jeg styrer ikke. Endnu et træ. Fuck. Jeg dør jo. Du må være væk nu. Ja. Lad mig kigge dig rundt. Hvad er det for en Hvad lyd? er det? Hvorfor har vi lyd til? Det ved jeg ikke, fordi vi er dumme. Fuck er det her? Jeg er fanget. Jeg er fucking fanget. Godt, sådan en væk. Han kan vel ikke spise os bagfra? Vi skal den vej. Jeg stopper. Vi skal den vej. Sæt over mit hjerte faktisk, og vi har hoppet af min brystkasse der. Vi skal ind i det hus der. Jeg stopper. Sådan, der er taget. Fuck, dyr. Jeg styrer ikke. Oh my god. Ud af det spil. Okay. Drengen kan klare det. Vi er kyllinger, når det angår spil. Men vi kan sikkert gøre mange andre ting, drengen kan. Bare igennem klokken 11:30. Jeg brænder. Let me hear you say, hey, Miss Call. Ja. Makeup. Desværre. Sådan der, nu mangler jeg ikke noget. Nej, nu har du fået for meget. Hvor fuck er låget til den? Sille er sød. Fuck. Jeg er fucking vant til at skrive det nu. Nej. Sådan der, nu står den Sille er sød. Hvor er låget til det? Det ved jeg ikke. Du mangler til noget, Sille, før vi slutter det her. Ja. Men det er den sidste ting. Så kan vi slutte den. Jeg står ud og vaske væggen igen, så Også hurtigt mig. som muligt. Det virkede. Jeg fik fucking...
Nå, hvordan gik det så med ham på turen? Hvem? Om der den lækker. Han er mega sød og sådan, men altså... Du ved. Det var turen, ikke? Du... Jeg kan godt lide ham og sådan noget, men han er jo altså ældre end mig. Fuck det. Det kan godt være, at jeg kan prøve på det, men det tror jeg sgu ikke gå. Jeg tror det. Jeg tror ikke. Hvad ham der, du kyssede med, dårlig og god? Hvornår? Hvem? Skolen. Ja, det skal vi have snakket om, ikke? Ja. Drenge. Nej. Jeg har aldrig noget at tage på, søs. Du var ude og købe ind i går. Hallo. Det var i går. Jeg har jo ligesom haft alt tøjet på nu. Aldrig noget. Vi skal ud og købe ind igen. Ja. I keep having these headaches. Må jeg lege med bolden også? Nej. Og kom nu. Nej. Det er min bold. Nej. Men kan vi så ikke gå udenfor og lege? Nej. Vil du snakke med drengen? Nej. Spil telefon? Nej. Computer? Nej. Minecraft? Nej. Take it? Nej. Og giv mig nu den bold. Come on. Det er mig, der har købt den. Du er godt nok også så stædig. Nej. Du har et æsel. Nej. Det Nu vil jeg heller ikke have den bold. Det er stadig. Nej, jeg ikke. Ja. Nu er du ikke sur igen, vel? Jo. Kan jeg godt have glad igen med noget chokolade? Sindssygt, ja. Det er en chokolade, Muppet. Er du glad nu? Nogenlunde. Så spis en bid. Nej. Nej. Spis det. Er du glad nu? Ja. Godt. Hvad søs? Ja. Ser min røv ikke lille ud i de her bukser? Det ved jeg ikke. Burde jeg ikke have noget godt på en art? Jeg tror også. Mit hår er ulet. Tror du ikke, mine bukser er for lyse til det her tøj? Jo. Måske kunne jeg lave det federe, hvis jeg kunne få den sat herop. Det tror jeg ikke. Jeg ved, om der kommer nogle lækre drenge. Jeg ønsker det. Er den pæn tur? Nej, du skal måske have nogle mørke på kyst på spejl. Det kan være... Nej. Fy. Det skal også have været. Det bliver øjet. Det bliver øjet. Jeg tror, vi skal til festen nu her. Silke, hvad med, at vi kommer for sent? Hvis vi kommer for sent, så er en lille restaurant, du tager ud af de andre. Godt, så skal vi afsted nu. Hellere betyder vi er for sent. Jamen. High five! Det var den sidste gang, jeg ramte ikke min hånd ind i en væg. Okay, den. Ordentlig high five. Come on, op med hånden. Au. Au, det er godt. Au. Au. Det var så vores virkelig sindssyge bud på 10 ting, som piger gør. Desværre. Du kunne godt lide game. Okay, det er chokolade, hvad regner man for? Okay. Selvom der sikkert ikke er så mange, der skriver. Men hvis I har noget, I gerne vil have os til at lave vores sindssyge underlige bud på, ikke også? Så skriv det lige nede i kommentaren. Et eller andet underligt. Jeg kan sidde ikke på nogen kamera. Jeg viser det stik mit hår. Ja. Men vi er så sindssyge, vi gør næsten alt.
Inden for rimelighedens grænser. Jeg har nogle sindssyge venner. Nå. Ses næste gang. Søsters. Smutter. Ja. Sig det. Oh fuck. Oh fuck. Mit hår. Jamen. Her, børste. Så prøver vi igen. Fuck, du er dum. Kom nu. Men er vi startet? Ja. Jeg skal en trøje på at sige det. Jamen. Stop igen. Vildt. Hvad? Nej. Vi startede, hallo. Ups. Jeg tror, jeg har den forkert. Jeg tror, jeg har den forkert med. Ja, det tror du også. Ups. Så sig det. Er vi startet? Fuck. Nå. Nej.